Kære dagbog, i dag skal jeg starte på en ny skole for 6. gang. Jeg er ved at være godt træt af mine kræfter, for på de værste tidspunkter sker noget dumt. Vilja, der er morgenmad! Godmorgen. Godmorgen. Nu vil jeg bare have samfundet fra jer, ikke? Jo. Jeg er lige ved at bage nogle boller. Må jeg så ikke få en med? Nej, det kan de ikke nå det færdigt til, men du kan få en, når du kommer hjem fra skole. Bøv, bussemand, sur, tag i saftet vand. Er du til at starte i din nye skole? Nej. Er det på grund af dine kræfter? Jeg spår. Farvel og god dag. Tak, i lige måde. Kom ind! Hej, 6. dag. I har fået 2 lidt flere i klassen. Liva og Vilja. Tag godt imod dem. Ja. Jeg bliver nødt til at smutte nu. Hej, hej. Hej, Fia. I kan bare sætte jer dernede, Pia. Tak. Hej. Hej. Hvad sker der med din stemme? Det er da min normale stemme. I skal lave en boganmeldelse, og jeg har bare lige sat den op, så I kan se. Men jeg har været nede og lånt nogle bøger til jer, som I kan læse. Hvor mange ord skal boganmeldelsen være på? 303. Må jeg ikke godt gå ned og låne en anden bog nede på biblioteket? I har fri nu. Hej, Vilja. Har du også kræfter? Ja, men det gør ikke noget, han har også. Her i Tifferøkketet skulle han vifte en bivæg, og så kommer han til at vælge sin cykel. Men det var ikke med vilje, mand. Altså, vi kører til hjem til mig i morgen. Jeps. Ja, det kan jeg godt. Klokken er mange. Jeg skal hjem med. Nemlig. Hej, hej. Hvad? Ja, I skulle have set den til premiere. Ja, det giver jo ikke nogen mening. Enhjørningsputter. Og hvad så? Den blev lavet i Hollywood. Men det er ikke også noget med, at den 5 stjerner. det er ikke også noget med, at den bruger regnbue. Jo, det er helt rigtigt. Nej, var det store regnbue? Godmorgen. Men altså, mange stjerner fik den? 5, altså. Og Hollywood. Og det var, altså, Hollywooder. Men hvorfor laver de en film om enhjørningsputter? jeg ved det jo De ikke. har lavet en film om enhjørningsputter. Lakshund. Ja. Den er lavet i Hollywood. Den er lavet i Hollywood. Godmorgen. Godmorgen. Vi skal altså ned og musik, så... Hvorfor musik? Kom nu bare. Det skal ikke bruge. Vent lige på os. Og I må sætte jer på jeres pladser. Men det gør vi bagefter, fordi vi har ikke lige. Ej, jeg skal få... Jeg skal have trommerne. Jeg skal få... Der er det der små... Er der nogen, der vil have spille med? Er der andre, der vil prøve? Mig igen. Ej, Godt, I har fri nu. Har du set min nye taske? hvor er du flot. Det er næsten det samme som dine. Husk at sætte stole op. Hallo. Hallo, I skal altså se stole op, drenge. Nederen. Hallo, vi skal hjem til mig. Hvad hvis du ikke gider? Jamen, du skal ikke med, så det er Det er kun... Stole op. Vi skal med. Ja. Farvel. Og min taske. Min taske. Oh my holy shit. Stop for at tage bilen. Du har godt nok et rundt værelse. Ja. Hvad har jeg? Et rundt værelse. Det er svært at hænge billeder op. Koldt.
Til alle. Må jeg ikke lige sætte noget musik på? Jo, du kan bare... Skal vi ikke lege pudekamp? Ja, jeg tror, vi kan tage hjem. Skal vi lige rydde op? Det kan vi godt. Hej mor, jeg er hjemme. Hej. Som andre, som har de samme kræfter som mig, og de kan heller ikke rigtig styre det. Husk, du ikke har fået dem for at irritere dig, men du har fået dem, som om det skulle være en gave for dig. Jeg går op på værelset. Okay. Kære dagbog, i dag har jeg fået 2 nye venner, Liva og Lukas. De har de samme kræfter som mig. De ved heller ikke, hvorfor vi har dem, men jeg er sikker på, at vi nok skal finde ud af det. Hvordan gik det i dansk for jer? Jeg nåede til... Altså, fik vi karakter? Nå, det er derfor, der stod -3 på det. Jeg mente det. Det var ikke min skyld. Du kan bare ikke finde ud af det. Nej, men jeg er bedre til engelsk. Hvad laver du? Hej, inspektør Lisa. Hej, unger. Nå, vi skal til hjemad. Nej, stop lige. Jeg kender jeres hemmelighed. Hvad mener du? I ved jo godt, hvad jeg snakker om. Så du hensyder altså til, at vi har kræfter for det har vi slet ikke. Hold nu kæft, Lukas! I kommer med mig nu. Hvad laver du? Lina! Hvor er det noget? Det er ikke mærkeligt. Var der ikke en lyd i en skov? Styrken med en pind. Jeg vil hjælpe jer. Nå, hvem er du? Jeg er en dame, der har de samme kræfter som jer, og jeg vil hjælpe jer med at lære at styre dem. Og så har jeg en mission til jer. Kom med i parken, så kan jeg fortælle om den. Bare du ikke dræber os. Har I nogle spørgsmål, før jeg fortæller om missionen? Hvorfor har vi vores kræfter? Det er fordi, at verden det har nogle beskyttere. Det er ikke nogle bestemte, det er bare tilfældigt, der bliver valgt. Og der har I så været nogle af dem, der bliver valgt. Men de får de her kræfter for at kan tage ud på de missioner for at redde verden. For eksempel den mission, I skal ud på, som jeg fortæller om lidt senere, der skal vi jo så bruge nogle, der har kræfter til at køre ud og redde det, der er sket, eller hjælpe dem nu af, der har brug for hjælp. Hvad for en mission skal vi se ud på? I ved, hende skoleinspektør Nisa, I var oppe hos os med før. Hun vil gerne have samlet alle dem, der har kræfter, til hun er misundelig over, hun ikke har fået nogen. Så hun vil have alle jeres kræfter til hende selv, så hun kan herske over hele verden. Og hun har så allerede fået en lille pige, og hende skal I så tage ind og redde. Men hun har så nogle vogter og en slags, som I også lige skal igennem først. Men hvor er hun henne? Hvor gemmer hun sig? I morgen, der skal I åbne en portal op på jeres bibliotek, og I kan kun åbne den i morgen, ellers så skal I bare vente et år, men det har vi ikke tid til. Og der skal I så sige et kodeord til at få den åbnet. Hvad er kodeordet? Det er... Vi står nu på vendepunktet mellem 2 verdener. Åbn nu, åbn nu. Men nu skal I lige ned og øve fast. Wow, hvordan gjorde hun det? Lidt rundt omkring. Vi kan starte der nu. Står nu på vendepunktet mellem 2 verdener. Åbn nu, åbn nu. Det kan komme når som helst. Det må være portalen. Den har fået overstået.
Det må være babyen. Ja, skal vi tage en med, så vi kan komme afsted? Babyen er vores. Skal vi slås om hende? Ja, tak. På dem. Nej! Wow! Nej, det... Det var noget af en tur, men det er godt, der er overstået nu. Hvad skal vi gøre med hende? Ej, skal vi så klare en igen? Hende skal jeg nok til mig, og hende her finder jeg hjem til. Det var noget af en mærkelig dag. Ja, Vi ses i morgen. Ses.